Radio, ikke? Og der er ikke nogen bas. Så vi sidder og hører Klimaks uden bas. Der er bedst Klimaks, det er ikke Klimaks, vi hører. Vi er sgu da danskere. Danskere? Danskere. Og vi har lige snakket med Nye. Ja, jeg kunne fornemme, at jeg begyndte at snakke jysk til sidst. Ja. Jeg skal lige mit telt. Slikkeren, lad os tage slikkeren. Nå. Ja, slikkeren. Hallo, er I stive, eller? Ja, sådan lidt. Ikke så meget. Er I lige, når I er stive? Ja. Er I stive nu? Ja. Ja. Så det er bare sådan en kontra. Så skal vi måske ud til ude støde, Ja, tror jeg. Ja, så kan jeg sidde og kigge på jer rundebold, Katrine. Fedt. Det er så også selv, Katrine. Ja, men vi kommer bare. Jeg elsker til at brære, mand. Jeg giver ham meget til tilbage. Okay, må man drikke herinde? Vi lover, vi ikke. Ja, det gør vi sgu da ikke, mand. Hvis du spiller ikke, så skal du vaske den helt min bil, ikke også? Iført bikini og Det er nemlig rigtigt, der er en, der skummer over det. Nå, op. Ja, det er fordi, at det er step 2, Andreas. Nå, ej, vil du lige høre noget? Ja, det vil jeg gerne. Okay, det er fordi, at du er ret berygtet sådan i vores klasse. Altså, vi kender godt... Hvor fanden kommer du fra? Ågerup. Nej, men det er fordi, at Ja. vi kender dine venner, ikke? Og så er det sådan noget, ej, Katrine, kender du ham? Og så noget, nej. Og så, Nej. nej, men fordi, jeg har jo godt hørt og set dig, men jeg kender dig jo ikke. Så det er sådan noget, alle for Darren. Hvad er det for nogle venner? Det er sådan nogle små blonde trunder, der vil sætte din pack. Ja. Nå, men så var der nogle piger i går. Men du kan godt sige det. Ja, men jeg kan ikke komme med tøj af, for jeg kan ikke få den her om mit hoved. Godt. Jeg er jomfru. Skal jeg hjælpe dig? Nå ja, det kender jeg godt. Ej, kan du få Hjalte? Hjalte? Ja, mand. Det Ja, er mand. så meget hårdt. Der er Hjalte? Ja. Nej, jeg er ikke. Jo, det er sgu. Det er det ikke. Hjalte hvad? Hjalte Berntsen. Er det rigtigt? Ja, mand. Nej. Joke. Hvor kan du komme fra? Jamen, Roskilde. På skolen, eller? Ja, nej, jeg mødte ham i byen. Så snakker du lige med. Jamen, Det gør Katrine. Det er hendes kendetegn. Hvordan vidste du stadig ikke til mig? Fordi han har du ikke kendt hans hår eller noget? Jo, det har jeg. Jeg synes,